Her på Sejrgården har vi masser af muligheder. For eksempel boldspil. Musikundervisning. Og aktiviteter. Udover det har vi god mad. Det er faktisk rigtig godt. Og sammenholdet er noget helt specielt. Vi går rigtig meget op i færre regler. Nej. Og højt fagligt niveau. På Sejrgården er fællesskabet noget helt specielt. Og vi hjælper hinanden med alle mulige opgaver. Hvis du elsker musik og du elsker glæde, så er Sejrgården lige noget for dig.